Så. Ja, hej. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at rydde op. Det kan sgu ikke være rigtigt. At man skal. Altid. Nå. Jeg havde lige ordnet de her, ikke? De skal sorteres i farver. Ellers så. Orange. 2 sekunder. Det går helt. Jeg bliver stresset. Blå kommer efter grøn, og den her også blå, og den der. Den her, den skal også lige blive her. Så, og. Hvad fanden er det, der arbejder her, altså? Jeg er sgu træt af det her pis. Er der nogen, der har vandet planten? Nej. Værsgo. Tak. Hej og velkommen til Medgang. Det er nyheder for unge og andre nysgerrige. Hej med jer og velkommen til Medgang. Et nyhedsmagasin for dig, der er ung og nysgerrig på verden. Måske synes du, at det har regnet meget den her sommer. Hvis du gør, så er det ikke underligt. For juli måned var faktisk den vådeste nogensinde i Danmark. Helt seriøst. Vådeste. Det forstår jeg ikke. Skid af. Står ikke en skid af det. Nå. Alligevel har det samtidig været den varmeste sommer på kloden, siden man begyndte at holde øje med den slags tilbage i 1940. De høje temperaturer skyldes med al sandsynlighed menneskeskabt global opvarmning. Det viser en analyse lavet af non-profit-organisationen Climate Central. Climate Central. Hvad mærkeligt navn. Nå, det er ikke første gang, at forskere peger på, at menneskeskabte klimaforandringer er grunden til, at vi i nyhederne igen og igen og igen og igen og igen ser indslag om skovbrande og oversvømmelser og tørke flere steder i verden. Og det gør mange bange og lidt modløse. Faktisk er 6 ud af 10 unge på verdensplan meget eller ekstremt bange for klimaforandringerne. Men undersøgelser har vist, at hvis vi kun hører om alt det, der går den forkerte vej, så tror vi, at verden er i en værre tilstand, end den i virkeligheden er. Ja, kunne det blive værre, eller hvad? Nå. Klimaforandringer er en kæmpe udfordring. Men der er mange, der er rigtig mange, der arbejder hårdt på at bremse klimakrisen. Har du hørt om verdens bedste nyheder? Du? Altså, jeg har verdens bedste nyheder. Jeg aner ikke, hvad det er for noget. Hvad er det for noget? Jeg har aldrig hørt om verdens bedste nyheder. Nå.
Verdens bedste, har du hørt om verdens bedste nyheder? De blev startet for over 10 år siden, og er i dag et uafhængigt medie, der hver dag laver konstruktiv journalistik om fremskridt og løsninger på klodens største udfordringer. Klodens udfordringer. Har kloden udfordringer? Er det ikke bare sådan noget med havstrømme og regnskove og vandfald? Og, altså, kloden kan da ikke have udfordringer. Det må da være, altså, det lyder mærkeligt. Er det ikke menneskerne, der har udfordringer? Er det ikke menneskerne, der... Nå, ja. Klodens største udfordringer. Verdens bedste nyheder vil gerne give danskerne et nuanceret og aktuelt billede af verden, vil også fortælle historier om nye opfindelser og tiltag, der er med til at rykke livet på kloden i en bedre retning. Hos verdens bedste nyheder tror de på, at nuanceret viden giver håb, og håb motiverer os alle sammen til at handle. Jeg skal også handle i dag. Hvad er det nu? Jeg skal have æg og mel og gryn og... Nå, det har jeg glemt. Det kommer jeg til senere. Ja, så vi hver især gør, hvad vi kan for at sætte turbo på den grønne omstilling. En gang om året udkommer verdens bedste nyheder som papiravis. Og måske har du været heldig at støde på en af de 2.500 frivillige, som en dag i starten af september var tidligt oppe og ude at dele avisen ud. Hvis du ikke fik fingre i et eksemplar af avisen, så kan nyhederne læses på verdens bedste nyheders hjemmeside. Eller du kan holde dig opdateret på Facebook eller på deres Instagram-side. Smut ind og læs om blandt andet en ny lov fra EU. EU. Europa. Europa. Unionen. Den Europæiske Union. Jeg kan ikke huske, hvad det er, det hedder. Kan du huske det? Hvad det er, det hedder? Det... Nå, nok om det. Det er en ny lov fra det der EU, der skal sikre, at du har ret til at skifte batteriet i din mobil, din tablet, din bærbare computer og andre gadgets, så du ikke altid behøver at smide elektronik ud og købe nyt. Nej, det er fandme da også noget svineri. Men ikke bare kan tage batteriet ud. Det kunne jeg dengang. Det kunne jeg engang i min gamle telefon. Det kunne jeg. Og når batteriet det var dødt, så kunne jeg tage det ud. Og så kunne man få et nyt. Men det kan man ikke mere. Det kunne være fedt, hvis der var de samme laderstik i alle telefoner, som man ikke skulle have. Nå. Ja, for det er både godt for miljøet, og for din eller din forældres pengepung. Du kan også læse om, at man er begyndt at bygge højhuse af træ mange steder i verden. Det er også godt nyt for klimaet. Altså, jeg har aldrig hørt om verdens bedste nyheder. Men jeg kan godt lide gode nyheder. Jeg kan godt lide det. Det gør mig glad indeni. Og det er noget, jeg godt kan lide at blive glad. Og det er ikke så tit, at ting gør mig glad. Hvor er den? Hvad er det for noget, det der? Glæde. Men hvad... Altså, jeg kan også godt lide at fortælle positive nyheder. Det kan jeg godt lide. Det er godt, at huse bliver bygget af træ. Det kan jeg godt lide. Det giver noget nyt. Altså alt det der beton. Ikke? Det bygger løs af beton. Og det er jo nærmest, så man ikke kan få luft. Så træ, det kan noget andet. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg faktisk godt lide. Og så... Ja, så er jeg altså lidt træt af, at der er så mange dårlige nyheder. Altså alle de der nyheder om alt det der dårlige, der sker rundt omkring i verden, og folk, der kommer til skade hele tiden, og uha, og hvad er det farligt, og... Nej, man ser grimme billeder og sådan noget der, og sult og rød. Jeg vil faktisk helst ikke tale om det. Det vil jeg faktisk helst ikke. Men gode nyheder. Det, det, det,
Jeg vil gerne have flere af. Jeg synes, det er lidt godt, at der kommer sådan nogle verdens bedste nyheder. Det kan jeg faktisk godt lide. Det er mærkeligt, at der ikke er flere gode nyheder i nyhederne. Hvorfor skal det altid være sådan noget med, at nogen har sagt noget dårligt? Ja. Det kunne være, at jeg skulle skrive et brev til nogen om det. Ja. Nå. Nu kommer her et forsinket undskyld. Den 10. september blev der givet en længe ventet undskyldning til tidligere anbragte i sær- og åndssvageforsorgen i perioden 1933-1980. Altså, det er de virkelig gamle, vi taler om her. De er altså virkelig gamle. Så de ser nok ikke med. Så det, eller måske gør de. Forsinket uden skyld. Sær- og åndssvageforsorgen. Hvad er det for noget? Jo, ser du. Der var engang, for ikke så længe siden. Det er vildt længe siden. Altså dengang, hvor dine bedsteforældre var unge. Men de er jo gamle nu. Der var engang, hvor de var unge. Og kørte i hestevogne og sådan noget. Og voksne var de også. Og dengang var det sådan i Danmark, at alle, der ikke blev opfattet som almindelige, de blev af staten opfattet som uønskede. Det kunne være fysisk handicappede eller mentalt udviklingshæmmede mennesker. Eller det kunne være fattige børn og unge, som havde svært ved at sidde stille i skolen. Eller som klarede sig dårligt fagligt. Måske var de ordblinde eller ikke kunne få hjælp med lektierne derhjemme. Og de uønskede havde det til fælles, at de ikke selv kunne gøre for, at de var, som de var. Og fordi vi, ikke mig, men de andre som samfund, ikke passede på dem og hjalp dem, som vi, de burde have gjort, så siger vi som land nu undskyld. Undskyld for at tage børn væk fra deres forældre og placere dem på børnehjem, hvor de sjældent havde det særligt godt. Og undskyld for at tvinge voksne med handicap og adfærdsforstyrrelser til at bo på anstalter, de ikke måtte forlade. Her kommer et uddrag af den tale, som socialminister Pernille Rosenkrantz-Theil holdt, da Danmark sagde undskyld. Med undskyldningen siger vi som samfund, som stat og som regering, at I og jeres kære er gode nok. Det var samfundet, den var galt med. Det er meningen, at samfundet skal passe på borgerne, og her er der sket det modsatte. Vi kan selvfølgelig ikke ændre på fortiden med en undskyldning. Men vi kan tage ansvaret på os for det, der skete, og vi kan erkende, at der blev gjort uret. Vi kan lære fortidens fejl, så vi ikke begår dem igen, og vi kan fjerne skylden og skammen fra jeres skuldre. Super. Det kan i dag være svært at forestille sig, hvor forfærdeligt det har været. Ikke mindst for børn og unge at blive taget fra deres forældre. Men det skildres blandt andet i filmen Der kommer en dag, som kan lånes på biblioteket. Filmen hedder Der kommer en dag. Der kommer en dag, hedder filmen, og den kan man låne på biblioteket. Filmen handler om to brødre, Elmer, som er 10 år, og Erik, som er 13, og de bliver fjernet fra deres mor og anbragt på børnehjemmet Gudbjerg, hvor forstanderen vil gøre de her uartige drenge til velopdragende samfundsborgere. Hvilket betyder, at livet er en kamp for overlevelse i en hverdag med vold og ingen omsorg for de to drenge.
Altså, jeg ved ikke med det der undskyldning, Pernille. Tak. Ja. Jeg skal lige bruge 2 minutter, tror jeg. Det går. Jeg er okay. Er du også okay? Ja. Jeg tror ikke. Jeg ved ikke, altså. Hvis man er blevet taget fra sin mor en gang for 100 år siden, ikke? Hun er jo næsten 100 år siden, at det var 1933. Det er 90 år siden. Det og så kommer der en og siger, ja, undskyld, at vi havde et samfund, som ikke kunne finde ud af at passe på deres mennesker dengang. Ja, jeg tror det er noget, de prøver at gøre det godt, ikke? Det er lidt ligesom et plaster, men det gør fandme også ondt at få revet sådan et plaster af der, ikke? Altså. Måske er der nogen, der får det godt af det. Det kan da godt være, at der er nogen, der får det godt af det. Men det ændrer jo ikke på, hvad der skete. Det skete jo dengang. Måske er der nogen, der får det bedre af det. Måske er der nogen, der ikke gør. Måske ved de det ikke engang, fordi de bor på plejehjem og har demens og ikke kan huske en skid. Nå, nok om det. Der er også. Ja, jeg ved ikke. Måske gør vi ting nu, som andre politikere kommer til at skulle undskylde for i fremtiden. Altså, det er jo også en ting, måske. Altså, hvem ved? Nå. Ja. I dag, der tager danske unge heldigvis mest hjemmefra, helt frivilligt. Rekordmange vælger for eksempel at tage på efterskole. I skoleåret 2023. Nej, det står der ikke. 2022 til 23 startede 32.447 elever på en efterskole, hvilket var en fremgang på 702 elever sammenlignet med året før. Er du en af dem, der drømmer om at komme på efterskole, så var du måske til efterskolernes dag den 24. september. Alle landets efterskoler holdt åbent hus, og det var en oplagt mulighed for at komme ud og mærke stemningen og få svar på alle dine spørgsmål. Der er mange efterskoler at vælge imellem. 241, for at være helt præcis. Så det kan måske være svært at vælge. Heldigvis er der hjælp at hente på foreningen Efterskolernes hjemmeside, hvor tidligere elever giver. Tidligere elever giver anbefalinger eller gode råd. De anbefaler blandt andet at besøge flere efterskoler på efterskolernes dag og lave en liste over det, du synes er bedst ved hver efterskole. Det gør valget lettere. Og så skal du selvfølgelig overveje, hvad du bedst kan lide at lave i din fritid, og hvad du interesserer dig for. Der er helt sikkert en efterskole derude, der matcher dine interesser. Jeg har faktisk også været på efterskole engang. Det var en efterskole med heste. Og grøntsager i haven. Og det kunne jeg godt lide. Jeg har stadig venner fra min efterskole. De er meget gamle nu. Meget gamle. Meget, meget gamle. Jeg er også meget gammel. Men det er noget andet. Vi havde det. Det var bare. Det var det bedste.
Det kunne jeg godt lide. Jeg kunne godt lide at gå på efterskole. Det var ligesom at flytte hjemmefra, uden at flytte hjemmefra. Men det var fedt. Det var det. Hvorfor findes der egentlig ikke efterskoler til voksne? Nå. Nu kommer vi til et afsnit. Ja. Vi må bare gå lige på. Det er simpelthen ikke i orden. I Danmark producerer landbruget hvert år omkring 30 millioner grise. 30 millioner grise. Det er cirka 5 gange så mange grise, som der er mennesker. Ej, men er det ikke noget svineri? Altså... Helt ærligt. Vi er faktisk det land i verden med suverænt flest grise i forhold til størrelsen på vores befolkning. Og med så stor en produktion af grise, skulle man tro, at danske slagterier har rigeligt rigtig travlt. Men i stedet for at opfede grisene og slagte dem i Danmark, så bliver flere og flere dyr fragtet langt ned i Europa for at blive slagtet der. Tal fra Fødevarestyrelsen viser, at der i 2022, altså sidste år, blev sendt over 11 millioner grise ud af Danmark på lange dyretransporter. Den måde at behandle dyr på, det er simpelthen ikke i orden. Tænk at transportere dyr rundt i dagvis, i lastbiler. Hvad fanden har vi gang i? Grundlæggende mener jeg simpelthen ikke, at vi kan være tjent med at behandle dyr på den der måde. Det er noget, Niels Fuglsang siger. Ikke? Grundlæggende synes jeg simpelthen ikke, at vi kan behandle dyr på den måde, vi gør i dag. Det siger Niels Fuglsang. Han er medlem af Europaparlamentet for Socialdemokratiet. Og han skriver det i en opinionsartikel på netavisen Pio, med meget vigtig voksen info. Til efteråret præsenterer Europakommissionen forslag til, hvordan dyrevelfærden kan forbedres i EU. Her vil regler for dyretransporter også indgå. Godt. Altså. Jeg bliver så ked af det, hver gang jeg ser de der lastbiler fuld af dyr. Og nu til ugens anbefalinger. Efterår er perfekt til hygge i sofaen med tæppe og en varm kakao i en kop. Derfor har vi i denne uge både en boganbefaling, en filmanbefaling og en podcastanbefaling. Så er der lidt for enhver smag. 22. september udkommer bogen Romeo og Julian, skrevet af Mads Ananda Lodahl. Hvis titlen lyder en anelse bekendt, så skyldes det nok, at bogen er en genfortalt version af Shakespeares klassiker Romeo og Julie. Romanen har samme romantik og spænding som i Shakespeares skuespil, men historien formidles til et nyt, ungt publikum i en moderne sprogtone, og med en opdateret storyline og setting. Romeo og Julian er en del af Gyldendals Shakespeare genfortalt-serie, der vil modernisere de klassiske skuespil og genfortælle dem til et ungt publikum. Andre forfattere i serien er Kim Fupz Aakeson, Sarah Engel, Laura Ringo, Sakaya Aimi, og så var der ikke flere der. Nej. Så, ja. Og hvem elsker ikke en god film? Endnu bedre bliver det, hvis filmen er gratis. Derfor er Filmstriben genial. På filmstriben.dk kan alle, der er oprettet som brugere på biblioteket, streame mere end 2.500 film kvit og frit. En af de nyere film på Filmstriben er ungdomsfilmen Smuk. Smuk udspiller sig på Rosenholm Gymnasium ved årets skolestart. Der er en masse ritualer, som de nye første G'ere skal igennem.
og som har stor betydning for deres videre liv på gymnasiet. Vi følger 6 unge, drenge og piger, som hurtigt får udfordret egne grænser på hver deres måde. Frida starter i 1. G sammen med sin bedste veninde Selma. De to piger finder sammen med Nadja, der er lillesøster til 3. G'eren Pelle og kæreste med Pelles bedste ven Emil. Men da Emil og Frida hurtigt får et godt øje til hinanden, og da Frida ovenikøbet efter en audition bliver udvalgt til at deltage i den eftertragtede puttemiddag, men Selma ikke gør, så kommer der afstand mellem pigerne. Og så må du se filmen for at finde ud af resten. Er du typen, der elsker at hygge med en god podcast, så er 112 for knuste hjerter måske noget for dig. Verden Maria Jensel inviterer hver uge en ny gæst i studiet, som fortæller om, da de fik deres hjerte knust, hvordan de kom videre, og selvfølgelig gør deres bedste for at hjælpe lyttere med hjertesorg. 112 for knuste hjerter er din ugentlige kærlighedsambulance, produceret af Radio 24/7. Ja, jeg glæder mig faktisk også til de der efterårsdage, hvor det regner, og man bare ikke gider gå ud. Jeg er mest til at bare sidde og lytte til regnen, mens den regner. Hvis der altså er stille der. Ah, det kan jeg godt lide, når regnen bare regner på mine planter. Nå. Ja, det var så ugens nyheder for unge. Var det virkelig alt, hvad vi havde i dag? Var det? Hvorfor bliver jeg ved at gøre det? Jeg kan jo ikke lide den. Er der ikke noget mere her i den her? Vi ses snart. Hvornår kommer der nogen med en ny kop kaffe til mig? Men altså, hun er sådan lidt... Fandme, jeg er sjov lige nu, det er godt. Jeg synes ikke, jeg har fortjent det her. Det kan fandme ikke være rigtigt. Ja, regner det udenfor? Altså lige ud, det er da for ulækkert. Jeg går nu.